Vi må tilkalde politiet. Vi må tilkalde politiet. Hun foreslog at tilkalde lægen. Hun foreslog at tilkalde lægen. Jeg foreslog, vi tog en pause. Jeg foreslog, vi tog en pause. Både chefen og medarbejderne tager nu en pause. Både chefen og medarbejderne tager nu en pause. Han er både høj og fed. Han er både høj og fed. Denne fløde er meget fed. Denne fløde er meget fed. Pisk fløden næsten stiv. Pisk fløden næsten stiv. Hun vågnede øm og stiv i nakken. Hun vågnede øm og stiv i nakken. Mine ben er ømme. Mine ben er ømme. Hunden knæver ben. Hunden knæver ben.